med jer, men jeg synes fandme, at årets Melodi Grand Prix var noget lort. Aftens første spørgsmål kommer fra Alexander Møller, og han spørger, hvordan man får mere selvtillid til at snakke med piger. Altså, man skal vist ikke være ligesom mig, som er jomfru og slattende arme og hud og grim og alt det der. Ej, du har muskler. Muskler? Og alting virker, ikke så? Jo, altså, alting virker delvist. Hvad laver du? Åh, min ben! Er der ikke nok benplads? Åh, min arm! Hold nu med at brokke dig! Ej, det er fordi den melodikompe, jeg har stadigvæk den er inde i maven. Den næste kommer fra Martin Kirstein. Han spørger, hvorfor der findes porno. Jeg har en dukke. En oppuslig dukke? Jo, jeg kan se billeder. De er så billige. Hun drikker ikke. hun spiser ikke. Hun snakker ikke så meget. Den næste kommer fra Mette Korshøj. Hun spørger, om min far hælder bøsse, eller om det bare er, der ligger til familien. Nej, jeg er ikke bøsse, men jeg er bare 6 år. Jeg er faktisk på, at du er min søn. Bøsse undgår, ikke min type. Jakob Jensen spørger, om jeg er bøsse. Nej, jeg er ikke bøsse. Hva? Ja. Synes du, jeg er bøsse? Jeg ved det ikke, men på din skab, ja, dengang jeg skulle vaske dine tår, hvorfor har du dameundertøj? Jeg har ikke dameundertøj, hvad snakker du om? Jo, du har bøsse, men det er lige mig. Vi er alle sammen forskellige mennesker. Så spørger han også min far, om han vil være en mand med store bryster, eller en pige med en stor penis. Jeg vil gerne have bryst. Hvorfor? Det er fordi, jeg har en gavebakke i bilen. På tempo, hvis du kører galt, så har du den kæmpe 40-80. Det er den Babsa, det kan redde dit liv. Det kan lade din liv. Det kan redde dit liv. Det kan lade. Redde. Lade. Det kan redde. Det kan lade. Dit liv. Dit liv. Det kan redde dit liv. Det kan lade dit liv. Det var sådan, vi havde for jer denne aften. Hvis du elsker mig, trop på den der like, så får du en nys for dig. Du bestemmer, hvor hen. Min boller fryser. Nej, lad være! Er det værre? Hvis I havde 4 timer til at vælge, hvem der skulle dø, hvem skulle det så være? Dig. Hvorfor mig? Det er fordi, der er en plads til dig i verden, Christian. Du ved det godt.